Hej alle sammen, velkommen til vores kanal. På den her kanal vil der være, Det ved jeg ikke. Channels. udfordringer på dansk. Og Vi laver mad. ja. Og så er der også Alt muligt andet sjovt. haul, vlog, meetup, eller hvad det hedder. Over. Nej. Tænker lidt. Nej. Jo. Nej. Jo. Den vil helt vildt gerne. Og det, Den vil gerne. Og tak for subscriber. Hvad? Tak for de subscriber, laver vi også det der. Den, ja. No. Ja. Nå. Haul, vlog, og så laver vi også sådan noget beauty lidt. Nej, Jo, det gør jeg. Nå, så gør du. Men vi laver altså også favoritter, Måske. og get en YouTuber, og Tags. tags. Hej. Ja. Og så håber jeg, at I vil nyde den her kanal og det. Og så ses vi bare i vores næste video. Følg den her kamel på Instagram. Og følg den her store krabat på Instagram. De linker ned i beskrivelsesboksen. Hej. Nej, det er ej. Hej. Nej, det er ej. Hej. Jo, Hej. Jo,